Chipmand 3330. Det er en knækstyret redskabsbærer med affjedret undervogn. Det, der gør den her lidt speciel, det er komforten. Den er rigtig komfortabel, den er dejlig at køre i, den er nem at komme ind og ud af. Vi har helt plant gulv, lav indstigning. Der er en kadangboks, der er ingen forhindringer inde på gulvet herinde. Og god plads i kabinen. Inde i kabinen, jamen der har vi mulighed for at lave nogle komfortindstillinger, ved at vi kan justere ratstammen op og ned og frem og tilbage. Så man kan altid finde en komfortabel kørestilling. Selvfølgelig kan sædet, det kan flyttes frem og tilbage og op og ned, og den fås videre med luftsæde for yderligere komfort. Så noget som styrepanel, ratstamme og armlæn, det kan alt sammen justeres totalt individuelt til den enkelte fører. Inde i instrumenteringen, der har du fuld overblik over de der gængse ting og sager. Vi har der brændstofniveau, der temperaturmåler. Vi har også et display, som viser, hvis der skulle være fejl på maskinen. Inde i bunden, der har vi to pedaler. Bremsepedal, som vi også anvender som parkeringspedal. Og så har vi vores kørepedal. Det er en kombipedal, hvor du har både frem og bak bevægelse i den samme. Det gør det super nemt og komfortabelt at skifte mellem frem og bak. Du behøver bare at flytte foden et lille bitte smule fra højre mod venstre, og så ændrer du kørselsretning på maskinen. I kombination med vores kørepedal, der har vi over i bremlænet en fartholder. Den er behjælpelig, når du kører lange strækninger og med samme hastighed. Så kan du ved blot et tryk på kontakten flytte foden fra pedalen, og så kan du koncentrere dig om at styre maskinen. Skal du til at ændre på hastigheden igen, så er det bare at give pedalen et let tryk, og så er det foden, der styrer hastigheden. Og selvfølgelig så har vi håndtag til ind- og udstigning for dem, der har brug for det.